Godmorgen, Anna. Velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Står I ikke sådan lidt underligt, og det er ikke en mærkelig vinkel? I skrivende stund, der befinder jeg mig på Fyn, hjemme hos min mor, og jeg har netop været inde og træne. God gamle Fitness World Svendborg. Fun fact, der har jeg faktisk arbejdet inde i 3 år. Klokken er lidt over 10, og jeg er netop blevet færdig, og nu skal jeg hjem til min mor. Hun har været så sød og lånet mig sin bil, så jeg kunne køre herned. Så det er fantastisk, og det er bare dejligt, og nu skal jeg hjem og bare have en fucking nice lørdag med hende. Og jeg glæder mig, for jeg har savnet Fyn, jeg har savnet min mor, jeg har savnet Svendborg, og det er bare klasse at være her. Og jeg kører ikke særlig tit, så nu må vi lige, altså vi må lige bære over med mine køreevner, ikke? Klokken er blevet 2:05. Der er gået et par timer med, at jeg fik spist noget morgenmad, så jeg taget noget sol, jeg har luftet hundene, jeg er lige blevet testet, og nu er vi på vej ned til min morfar i anledningen af fars dag. For hyggeligt. For hendes morfar, det er min far. Exakt. Det var bare facts. Det var bare facts. Så håber vi, at han er stået for sit middagslur. Hvis han ikke er det, så undskyld morfar. I kan høre, at den der småkagedås, den kalder mit navn. Så må han skrive sig op. Vi er kommet hjem fra min morfar. Det var skide hyggeligt. Vi fik smakket. Han fik vist os alt det, han har broderet. Det er sådan hans pensionist-hobby. Han broderer dagligt. Og på vej hjem, der var vi i Superbrusen og i 7-Eleven, fordi altså, jeg bliver nødt til at vide, at jeg har is tilgængeligt. Ellers så kan jeg ikke overleve. I 7-Eleven købte vi 2 af de her Muforia Ben & Jerry's Lighten Up, som er sådan nogle med mindre sukker og mindre kalorier. Og i brusen fik vi købt Easy Chips, bananer, white chocolate magnum is, mælk, en monster, en underground med salted caramel smag, en underground jordbær smag, og jeg lige mig selv i øjet med den, og nogle hundebøbler. Pepsi Max Slime. Det skal jeg lige nyde, jeg kan drikke her, fordi Fugle han kan ikke lide det, så vi har det aldrig derhjemme. Det er det, jeg gemmer jer, venner, i fjollehure. Nu vil jeg skære den her vandmelon, så mig og min mor kan hygge og smadre ude på hendes lille terrasse. Og så hælde de her Easy Chips op i en skål og bare nyde livet. Klokken er lidt over 7, og jeg har allerede trukket nattøj, fordi granny life. Og vi har haft spist aftensmad og har aftalt, at vi skal se Friends The Reunion-afsnittet igen for mit vedkommende, men altså jeg er så stor fan af Friends, at det gør mig ikke noget. Så jeg gør mig lige klar at fjerne min makeup på forhånd, fordi jeg ved, at jeg kommer til at græde mine øjne halvt ud. Det er dagen efter, venner. Det er blevet søndag, og jeg er cirka lige så træt, som jeg ser ud. Max er ikke særlig god til at sove nye steder, så det er ikke meget søvn, hans mor får heller. Men jeg har allieret mig med min bedste ven, Monster. Og nu vil jeg smutte ned og træne i gode gamle Fitness World Svendborg. Og så håber vi, at jeg overlever, uden at falde død om træthed. Let's go. Done. Og det betyder, at jeg skal op i Maxis zoo nu, fordi min lille bror har en lille hundevalp, som vi skal se i dag, og jeg glæder mig her meget. Altså, jeg har også lovet lige sådan at give et par tips til valpetiden, fordi så lang tid siden er det jo ikke, at min egen hund var valp. Han er trods alt kun lidt over et år gammel, så ja, nu skal jeg op i Maxis zoo og have lidt gaver, og Master Cat skal bare forkæle lille Hodja, som han hedder. Jeg kan jo ikke kun købe en bamse til den nye hundvalg, jeg vil også måske købe til Maxi til min mors hund. Ja. Så venner, det er lige meget hvad for en butik jeg går ind i, så får jeg købt mere end jeg egentlig skulle. Vi har fået gået med nogle hunde, vi har fået spist noget mad, og nu er vi på vej ned for at se min hundenivå, og jeg glæder mig så meget til at se lille hot, ja. Yeah.
Nå, men og det var bedste mor. Nej, det var det. Ja, du er så sød. Prøv at se lige frem natten, når vi skal sove. Nå. Ja. Den er bare god, den der. Den bliver stikker, den der. Ja, præcis. Det er bedre med den her øf, til det går i generation. Nej, hvor er du sød. Mulan. Han er også sød. Nej, hvor er du fin. Nej. Ja, er du farlig, skat. Hvad spiser du? Nej, hvor er du sød, skat. Hallo, først at prøve at snakke med dig. Daddy. Hallo. Åh, det er hyggeligt. Så fik vi mødt min lillebrors mega søde hundevalp Hodja. Og fra en hundeaftale til den næste. Max og jeg har nemlig en aftale med en af mine bedste veninder, Anna. Og hendes hund, Lulu, som Max han elsker overalt på jorden. Vi skal mødes i... her ved en hundeskov i Svendborg, og så skal vi snakke, og Lulu og Max skal lege. Så det skal nok blive godt og hyggeligt og dejligt, fordi jeg har faktisk ikke set Anna i 100 år, og jeg savner hende her meget. Så er vi hjemme. Max og jeg efter en dejlig god tur. Max han er helt død nu. Han ligger bare... Hvor fanden er han? Han ligger bare her. Og Mutti og jeg. Mutti, hun er der. Vi skal til at lave lidt aftensmad. Vi har besluttet os for, at vi skal have tortillas med falafler. Så har vi købt noget færdig salat, og så skal vi til at lave noget guacamole. En tilbagevendende tendens, når jeg er på Fyn. Jeg får aldrig rigtig sluttet min vlogs ordentligt, og det bliver altså sådan en lille smule rodet, fordi jeg er mere fokuseret på at være i nuet sammen med dem, jeg holder af og ser ret sjældent, end jeg er på ligesom at få filmet det hele. Så jeg håber, at vloggen den var til at holde ud at se. Trods det tænker jeg heller ikke over det, når jeg er sammen med min familie, fordi det er så sjældent, jeg ser dem, at jeg bare nyder det maks. Så sorry about that. Jeg lover, at næste vlog nok skal blive sådan lidt mere sammenhængende. Men jeg håber, I kunne lide den alligevel. Hvis I kunne, må I meget gerne give den her video et like. Og hvis I ikke har abonneret på min kanal, så vil det gøre mig rigtig, rigtig glad, hvis I gik ned og gjorde det. Og hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv Svendborg nede i kommentarfeltet i anledning af, at min mor hun er flyttet herud. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber, vi ses i min næste video. Hej.